I den her video vil jeg fortælle lidt om, hvorledes du finder handelssignaler og føjer dem til dit portefølje. Når du først åbner op på din AVA MirrorTrader konto, så ser det sådan her ud. Så kommer du ind til den her forside. Eller rent faktisk vil den se sådan her ud. Det du så gør, det går over på fanebladet Strategies og klikker på det. Efterfølgende så klikker du på det her dobbelt forstørrelsesglas. Og så kommer du ind der, hvor man kan finde alle de her strategier, man kan vælge imellem. Hernede, der kan du se strategis navn og symbol og pips og max drawdown. Det er altså de 4 forskellige ting, variabler man kan vælge imellem, når man skal finde en strategi, som skal handle for en. Det du skal gøre, det er, at du skal søge på et navn. Så hvis du nu for eksempel gerne vil have Third Brain FX tilføjet af dit portefølje, så skriver du TH. Så kan I se, så kommer den allerede dernede. Den vælger jeg så. Third Brain FX. Og jeg vil gerne have, han skal handle Euro USD eksempelvis. Så den vælger jeg. Det valutasymbol. Og så klikker jeg på Find. Og så leder den. Og så kommer den her. Og så kan du se her, at det er en rigtig strategi. Det er et rigtigt symbol. Og her der har han sådan en T-score. Det vil sige, hvor god han er til ligesom at handle det her symbol. Heroppe på den her, der kan I se, eller der kan man se, hvordan han har klaret sig fra den 28. i 4. og til nu ved at handle dem her. Ved at handle Euro USD. Og som man kan se, så i starten blev det ikke handlet særlig meget, men så havde han faktisk nogle drawdowns her i starten, hvor han faktisk har tabt nogle penge, og så senere er det så gået godt. Hvis man så siger, jamen det symbol, det vil jeg godt kigge lidt nærmere på, eller den strategi, vil jeg gerne kende nærmere på, så kan man gå herover, så skal man klikke på Add-ikonet, det plus-ikon herovre. Og når man gør det, så popper der den her op. Fordi man skal vælge, hvor stort et beløb han skal satse per trade. Og hernede, der skal du angive, hvor mange positioner han kan have åbne på én gang. Jeg vil foreslå, at hvis man starter med $1,200, så skal man altså i hvert fald ikke vælge mere end 2 positioner. Og så minimum amount her, nemlig 10.000. Og så klikker man på Add. De her ting kan man nemlig altid ændre senere. Man kan nemlig gå ind hernede i symbolet. Det vil du så finde herover i dit porteføljemappe. Se heroppe, det er din portefølje. Og hernede er den tilføjet. Nu er det her bare for demonstrations skyld. Det er ikke et strategikort, jeg vil anbefale, at man handler. Til gengæld vil jeg anbefale, at man fandt Third Brain FX, og så fik fat i det her valutasymbol, nemlig AUD JPY. Det er Australian Dollars mod Japanese Yen. Men hvis man lige kigger lidt hernede, så kan man ændre det. Og her kan du også se den der nedtur, han har haft med negativ indkomst. Man kan se alt muligt her. Det giver meget sig selv. Det grafer. Så er der statistik. Der er lidt om statistik her. Og hvis man gerne vil se det fra start, så går man op og klikker hernede. Og så går man helt ned og skriver siden begyndelsen. Og så kan man se, at han faktisk har tabt flere trades, end han har vundet. Så det er måske ikke det helt rigtige. Man skal i hvert fald være parat til en del tab her. Så kan man gå over og se alle de handler, der er foretaget. Og dem er der jo rigtig mange af. Måske skulle man sige, lad mig prøve at se så de sidste 30, hvordan er det så gået ham den sidste 30 dage? Bare for at få en idé om, hvordan han klarer sig nu. Og det går jo egentlig meget godt. Der har i hvert fald tjent plus 768 pips. Men de her ting, det giver sådan mere eller mindre sig selv. Og det handler bare om, at man kigger lidt på dem. Og her kan man se hans åbne positioner lige nu. Og de ligger jo fint i profit. Så det handler om at kigge lidt rundt og så finde ud af, om det her det er en strategi, man selv ønsker at gøre brug af. Hvis man ønsker at gøre brug af den, så klikker man bare flueben her, og så går den i gang. Så snart han lægger nogle handler ind, så mirror du hans handler,
og de samme handler bliver foretaget på din platform, dog med den undtagelse, at du har sat den til 10k, og som udgangspunkt har jeg en 100k, det vil sige 100.000, og du handler så kun for 10.000. Det er enormt vigtigt heroppe, at man sørger for, at ens exposure meter aldrig kommer højere end orange. Hvis nu jeg tilføjer ham her, så vil man se, at den flytter sig en lille smule op mod det røde. Og det vil den gøre, fordi at nu har jeg jo endnu flere strategisymboler, som jeg handler. Nu har jeg 1, 2, 3, 4, 5 forskellige. Hvis jeg så går ind og ændrer ham, og så siger jeg, at han skal ikke, det var ikke her, man skulle klikke. Det var herovre på værktøjslinjen. Man klikker her, og så siger, at han skal ikke handle 2, han skal handle 4, og han skal ikke handle 10.000, han skal handle for 30.000 per gang. Så vil du se, at så rykker den helt op i det røde område, og der skal den ikke være. Så skynder mig at fjerne den her, i tilfælde af, at han skulle starte nogle handler. Ja, det var lidt om, hvordan man tilføjer en strategi til sin MirrorTrader-konto, og hvordan man så kan følge den løbende.